Men altså, nu er vi ved at være klar. Lad os præsentere de fire første hold. På bane nummer et. I grøn spilledragt. Øf! Øf har jo næste efter Umbi det flotteste track record og har vundet fire gange, men det er efterhånden ved at være længe siden. 2012 var sidste gang. De er meget sultne. På bane nummer to. Umbi, mine damer og herrer. I år stiller Umbi med en balanceret blanding af nye og rutinerede sejlere. Holdet blev sat efter Kaplejsals historiens måske hårdeste udtagelse, udvælgelse. Det er et meget stærkt hold, i hvert fald på papiret. På bane nummer tre. På bane nummer tre har du også, Anders. Det er Alkymia! Sidste år var de dommere med båden Apollonia. Men i år er holdet gået sine egne vegne efter eget udsagn brygget på formler, der skal kunne give dem sejren. Alkymia har aldrig været favoritter til at vinde kampsalasen, men de repræsenterer deres forening med et altid favorit introshow, som vi også så tidligere. Og på bane nummer 4 i mørkeblå dragter har vi Sifas, mine damer og herrer. Har endnu ikke vundet, men er en af de mest æstetisk tungest funderede af holdene her i år. Kære, ja. Universitetsparken, er I klar til heat nummer et? Det virker som om, er at man er klar. Klar. Er alle sejlere klar? Så går vi i gang på 3, 2, 1, go! Nu. Fiskeraketten, fiskeraketten kommer Umbi altså ind først. Umbi er først igennem. Umbi er stak på vej. Er nummer 2. Sifos er nummer 3. Klamydia. Er nummer 4. Og se lige, Umbi. Ja, men se, hvor bliver der sværet. Er du sindssygt, hvor går det hurtigt, det der. Er du så færdig. Umbi er tilbage i fiskeraketten, som det første. Umbi er tilbage. Ej, hvor er det overbevisende. Så har vi overraskende Sifos på en anden plads. Sifos på bane nummer 4. Øf er på en tredje plads. Meget hård. Etoexpressen, som med Klamydia. Symboliserer. Så er anden hold i stedet for Imbo. Der er en årsag til, at den både hedder fiskeraketten. For hold kæft, hvor går det stærkt. Fiskeraketten. Nummer 2 er Sifos. Nummer 3 Øf er nede på en tredje plads i øjeblik. Og vi har fjerde pladsen. Umbi bunder deres anden øl. Og nu bliver der drejet. Det var lidt svært, at man skulle vælge at dreje venstre eller højre om. Og han så har vi Øf på en anden svinger. Sifos på en tredje, og vi har... Men se Øf. Se Øf, hvordan der bliver drejet. Og der er... Ej, det er altså fiskeraketten tilbage igen. Øf er meget, meget stærk efter. Og det er... Og pludselig har vi Klamydia på fjerde pladsen. Imbo er tredje mand af sted. Øf er tredje mand af sted. Der kan ske alt lige nu. Øf og Umbi er lige nu er det en kamp mellem Øf og Umbi. Klart foran. Umbi er først på land. Men Øf er anden på land. Men Sifos kommer ind igen. Sifos kommer ind igen. Og Klamydia er på fjerde plads. Og sidst kommer Klamydia. Og så svinges der på Umbi. Der svinges for Øf. Der er drikkes for Sifos. Og Umbi er i fiseraketten. Umbi, fiskeraketten, stærk foran. Og Øf er også i vandet igen. Og Øf, stærk toer. Og vi har så fjerde mand i vandet, som er en kvinde. Og som reglerne jo er til kampsejladsen, er der fem mennesker på holdet, og en af dem, minimum en af dem, skal være en kvinde. Men sikke en kvinde. Og sikke en fiskeraketten, der ligger til land nu. Og fiskeraketten er i land. Øf er tæt på at være i land. Og så har vi altså... Ja, Klamydia er gået forbi Sifos i øjeblikket. Og der svinges fra Imbo. Men det, der er sket nede på træet, Hvad er der sket med Øf? Det er, Klamydia nu er foran Sifos, som ellers har ligget som en... Imbo er i vandet igen. Fiseraketten er tilbage igen. Umbi er på vej ind og er Øf klar til... Øf er nummer to. Og Fiseraketten og Umbi er klar til at smide deres sidste deltager i båden. Det sker nu. Er det ikke næst sidste? Det er næst sidste. Det er den næst sidste. Ja, fordi sidste... Og vi har fiseraketten på vej over vandet for næst sidste gang. Det er decideret arrogant. Imbo. Umbi, som altså ikke har vundet siden 2015. Umbi drikker øl. Umbi har vundet. Øf er på land. Sifos er i vandet. Klamydia. Klamydia. Og han egentlig... Klamydia er på vej tredje, fjerde gang. Og Umbi er i vandet igen. Fiseraketten er ved at lægge en hel omgang til Sifos i øjeblikket. Men der har vi jo med, og nu sker det. Det er, mine damer og herrer, en vinder.
Det er Umbi. Direkte. Umbi har vundet. Direkte i finalen. Umbi. Øf var så tæt på. Men lad os se, hvem der kommer ind. Øf er en fin andenplads. Øf er ind på en flot andenplads. Og så har vi Klamydia mod tredjepladsen. Tredjepladsen er Kymia på vej ind. Giv en stor hånd. Og vi ser Sifos cirkle så smuk. Så har vi Klamydia ind i tredjepladsen. Men lad os se. Lad os høre et af Aarhus råbe. Og giv ham den. For Thomas. Han roer for Thomas. Han roer for Thomas. Thomas, som er skadet. Mine damer og herrer, vinderen af heat nummer 1 og direkte i finalen. Umbi!